Jamen, vi står her på Bilmesse og Brugtmarked, og der er fuld gang i den nu. Og i går lørdag, der var der lige over 8.000 besøgende. Og i dag, der har vi et ganske godt besøgstal også, som er cirka en tredjedel lørdagen. Så det ser godt ud allerede nu. I går var der tæt pakket. I dag er der fornuftigt med folk, så der er til at komme til rundt omkring. Allerede i går blev der solgt mange biler. Eksempelvis denne Rolls Royce. Den blev solgt for kun 18.000 kroner. Så der er lidt at gå i gang med til lange vinteraftener, men det kan gøres billigt at få en specialbil med hjem. På messen kan man finde nye biler også. Specielt byggede, specielt fremstillede biler på nummerplader eller uden afgift. Men man kan også finde ældre biler, som for eksempel denne BMW Zeta. Kører klar, lige klar til at sætte sig ind i på nummerplader. Man kan også starte med et restaureringsprojekt, finde det. Så en komplet bil her, man selv kan sætte sit eget præg på. Så hvis man ikke vil have de 3 hjul, kan man også finde et hjul. Hvis man ikke er interesseret i biler og noget med motor, så er der også det sidste skridt til husholdning til fruen, eller digital sort-hvid tv til herren. Vi siger tak for denne gang, kører hjem af nu, og vi håber, vi ses igen til forårsmessen den 5. og 6. april 2014 i Fredericia Messecenter.